Warning! The next couple of clips will include a lot of sheep. Just saying. Ja. Hvad mener du? Eller jo, nej, jo, det behøver man. Nå, men vi håber, at det går godt i Thailand. Eller Kambodja, eller Malaysia. Men bare se på vejret her, man har jo sikkert tage til Thailand for at få sol. For at få en lille tan. Der er godt med solcreme på. Jeg er her. Ja, jeg ligger så bare lige her. Chiller. I varmen. Der er to. Nej, nu bliver de skræmte. Ej, hvor er du sød. Det er sådan en rigtig lugt af hest. Det er sådan et sur lugt, ikke? Jeg elsker duften af hest. Dræberdyr. Står du lige og snuser mor i røven. Ej, hvor sødt. De er bare så menneskelige. Prøv lige at se alle de gæster, der står dernede. Er de fri? Jeg tror ikke, der er nogen frie dyr her. Nej, det er sort for. Warning! The next couple of clips will include a lot of red faces and messy hair. Bye! Jeg føler også, at det er sådan et kaj-lys. Det er sådan et rigtig lækkert lys, hva'? Det er ikke et rigtig lækkert lys. Det er sådan et vildt kaj. Hvad fuck er kaj? Sådan en kaj, man putter på mad. Sådan et kaj-lys. Kan man tænde det her? Prøv at tænde det der derovre. Hashtag low budget. Hashtag no equipment. Måske. Pigerne siger og kigger på mig selv. Det er det. Den driller, den flipskærm der, ikke? Jo. Nu kigger jeg på linsen. Facts about Thailand, altså. Pas på, at det faktisk er. Pas på, at der faktisk er sol. Ja. Og I skal ikke tage fucking faktor 15. Nej, Faktor 15 det er dumt. er dumt. Vi er i slægt med grise og vores hud. Det er ikke kun mig og Nana. Vi bliver... Mig og Nana er måske i slægt med sådan albino-grise. Ja. I er i slægt med grise eller aber. I princippet. Vi bliver bare flæskesvær, sådan rigtig dårligt brændte flæskesvær. Sådan nogle, man ikke får hos... Sådan nogle, man ikke kan... Det er ikke slagterens blødbolcher. Nej. Det er sådan super bedst. Sådan grillet Fy for fedt, altså. Så man får sin fjerne onkel ude fra farmen. Det er ikke godt. Ad. Tag faktor højt på. Vi har taget det mest konventionelle billede i dag, og I kommer til at dø, når I ser det. Vi kan lige sætte et meget hurtigt billede ind af den her. Sådan. I nåede ikke at se den. Ej, den er faktisk god nu. Den er god nu. Ja, den var ikke god. De 14 første glas var ikke gode, men det her, det er godt. glas. Nu skal vi tale lidt, hvad vi har hørt fra jer indtil videre. Hvad vi har hørt. Det er snaps. Hvad vil være et godt summary af alle de snaps? Det vil være... Line sover, jeg keder mig. Line sover, og Anno, der keder sig. Ja. Det er sådan Anno. Nu er jeg Anno. Line sover, jeg keder mig. Ja. We said it. Det er Line, der spiser chips. Ja. Og det sjove var, lige da vi sådan mødtes første gang i Göteborg. Der var sådan, har du haft set Göteborg? Har du set den der snap af Line? Ja, den der hvor hun spiser chips. Og vi var bare, Og vi skreg det bare til hinanden, fordi det var den der hvor spiser chips. den sjoveste snap, jeg i mit liv har set. Det er bare Line. Bare Line. I en snap. Line, det er bare dig. Undskyld, der kom lige sådan en monster over mig. Jeg har gemt snapsen af Line, der sover. Der er fandme mange. Jeg håber også, Anno, jeg håber, du har gemt nogen. Det bliver seriøst en collage. Ja, sovende Line. Er det bare mig, der ser dårligt af lige ude af fokus? Jeg kan ikke sådan skid. Nej, jeg kan heller ikke. Fuck det. Noget, der også er vigtigt, når man er i Thailand, ikke? Solcreme. Jamen, det er også, at man
aldrig nogensinde må kritisere deres Kultur, eller? nej, deres kongerige, deres konger og deres dronninger. Har de konge og dronning? Ja, de har sgu da konger. Altså, det er... Jeg troede, det var sådan et præsidentland. Nej, det er en monarki. Nå, for søren. Og og du må aldrig nogensinde, hvis nu der er en pengeseddel, der flyver væk, så må du aldrig nogensinde løbe efter og træde på den. Ligesom hvis du vil have fat i noget, så træder du på den. Fordi så træder man på kongen. Hvis du træder på kongen, så kan du ryge i fængsel. What? Ja. Thailand er det mest populære britiske sabbatsårs destination. Nå, så kan I finde nogle Så I finder nok... altså, det er bare grund nok til, at jeg tager afsted. Jeg elsker mine britter. Til gengæld kan man også sige, at britter kan være rigtig nasty. Rigtig creepy. Let me think it over. How we gonna fix this? How we gonna undo all the pain? Back to life. When I close my eyes. The only reason. Det er Aston, der synger, og vi synes ikke, det lyder som ham, men det er ham. Fall apart, I find What? Jeg tror, det var Michael. Og vi har snakket lidt om, at altså, vi ved jo alle sammen godt, Hvad den originale status er. Vi ved jo godt, at den eneste, der bor, altså dem, der bor i Danmark, kan lave ændringer. Det ved vi jo godt. Det er det jo. Fordi da du var heroppe, så havde du ikke noget at sige. Overhovedet. Og det mærkede jeg, Ja. by the way. Du havde ikke noget at sige heroppe. Så I er jo heller ikke i Danmark, så jeg er den eneste, der må love. Så faktisk har vi lavet en lille... Ja, vi har faktisk lavet en lille... Jeg har Luke nu, Nana har Callum, Anno, du har Michael, og Lille, du har Aston. What? Okay. Ja, det er sådan, det er. Det er sådan, det er nu. Ja. Live with it. Deal with it. Det er en hård besked. I know. Jeg fik den. Det er ikke sjovt at få taget sin Nej. fra sig. Det er bare en joke. Det er bare en joke. Det er bare en joke. Altså, du ved, jeg vil aldrig gå for Ashton. Ej, jeg ved, du aldrig vil gå for Ashton. Ja. Men vi ved jo godt, at jeg passer sammen med Gade. Og Anno skal være du, Luke. Hørte I det? Anno skal være med Luke. Men vi ved jo godt, at altså, jeg er den eneste, der er i Danmark, så jeg er den eneste, der må lave ændringer. Jeg synes, vi skal gå tilbage. Back to Basics. No, you're not that girl. I thought you knew. I want you. Why bad saber? Take kiss of the man. I'm gonna hit this city. Det var med sådan en kugle, sådan en sådan counting med knips. Der med knaps. Ritter kan godt være sådan lidt Også lidt kikset. kikset. Ja, sådan lidt. Sådan det der. How you knew and that you wanted. Og så siger du wanted. Hej, det er rigtig som om det ved du. Det ved ikke en skid. Okay, så går du op, så går jeg ned. En oktav ned, tak. Okay. Kør et C. Det er et C. C. A, B, C. Okay. Baby. I just wanna say you mind your mind. Fuck with the same with the man. Fuck with the... Det er hyggeligt, du sender chaps. Chaps. Det er jo hyggeligt. Yes! Vi skal prøve.